at arbejde mig ud af perfektionen. Ja. Jeg endte simpelthen med at sige, da jeg var omkring 30, perfektion eksisterer ikke i mit liv længere, fordi det har gjort mig så meget dårligt. Ja. Det må simpelthen ikke eksistere. Det er først inden for det seneste år, og specielt inden for det seneste halvår, jeg har taget perfektion ind igen, fordi altså, det er jo også dejlig perfektion. Ja, hvis man ikke lader det styre hele sit liv. Det gjorde jeg, så det blev ekskluderet, og så sagde jeg hellere gøre noget, end ikke at gøre noget. Altid. Og det siger jeg også. Hellere gøre noget, end ikke at gøre noget. Det er så ødelæggende, alle de her psykiske aborter. Man får en idé, og så bliver den ikke til noget, man får en idé. Det er så ødelæggende. Ja. Ja. Det er meget mere ødelæggende end perfektionisme. Men tror du ikke også, havde det ikke noget at gøre hos dig også med smerten ved, at du inderst inde ikke følte, at du fortjente de her ting? Det er vel også, derfor, jo, man er perfektionist. Jo, og for mig hænger det, fortjent har haft lidt svært ved det ord. Altså ikke fordi det er forkert, men vi har vores ord, vi smager værre på en anden. For mig var det, at jeg følte mig værd. Ja, det er værd at have så stor en drøm. Fordi værd, det betyder også, at jeg kunne noget, ikke? Ja, det er værd at have så stor en drøm. Ja, det er værd at have den her partner. Ja, det er værd at have penge. Ja, det er værd at have prissætte min kurs. Og ja, det er værd at, at have den her... Vi har jo snakket om det lidt på en anden interview. Ja, det er værd at have det her tøj, der har kvalitet. Ja, det er værd at have det her hjem. Altså, så for mig var værd. Og det, jeg tror, for andre vil høre, det er, at man fortjener det. Så det er kun lige, fordi jeg sådan... knipper det lidt, jeg siger, det er værd, ikke? For det kan sagtens være fortjent, men det er sådan, hvad ord, der smager, for det er også det energetiske, så begynder det at ringe i en, ikke? Ja, men jeg tror, at det der med perfektionismen, det er også en rigtig stor ting, altså... Ser hos kvinder. Ja, hvorfor man får forstyrret forhold til mad, altså skønhedsidealet er jo, at man er skideslank, ikke? Hvor at har man den rigtig sunde... normale, optimale fedtprocent hos kvinden, så er man jo ikke modeltynd. Ens belønningsprofil bliver jo lavere, jo tyndere man bliver også. Så det er jo ikke kun jo federe man bliver, den bliver også, altså jo tyndere man bliver, bliver ens belønningsprofil også lavere. Så kurven er sådan her, den er ikke sådan her. Det er også meget vigtigt lige at forstå. Altså lever man for meget i askese, så får man heller ikke noget ud af sin dopamin. Nej, det så er det heller ikke sandt. Sit liv. Nej, der er ingen god grund til at gøre det. Og noget af det, som jeg også fandt ud af, det var jo, at jeg på en måde blev mere intelligent. Det går lidt faktisk at sige, at jeg blev mere intelligent end perfektionismen. Mm. Hvis man taler med perfektionisten, så er den jo dybt kantet. Den er dybt neurotisk. Og næsten hver der i den menneske. Der er ikke nogen tanke omkring perfektionisme. Så spørger bare en Katie, der ikke har tænkt det hele taget. Det er de samme tanker, vi genbruger dem alle sammen. Ikke også? Altså, den er kantet, den er sygelig, og den vil have et resultat, der er så fri af liv og sødme og blødhed og former og farve. Så spørger du den perfektionisme, du har, du taler med den, og du siger goddag til den, og du elsker den, og alle de her ting, hvordan vi nu approacher vores, de her sider, så vil man opdage, at den kan føre en i helvede. Så streng er den. Mm. Og så opdager mig lige pludselig, at det er jo ikke perfektionisme, det er jo strenghed. Det er jo strenghed, det er jo neurose, ikke? Så hvis man virkelig undersøger energien perfektionisme, så kommer man ind i et rum, og man siger, wow, den vil jeg ikke leve efter. Men det gør man ikke. Man siger bare, at det er perfekt, det er ikke godt nok. Ja. Bagved så sidder, nå, det duer ikke, og bagved så sidder perfektionisme bagved. Altså, jeg har virkelig studeret de her energier meget. Det giver god mening. Strenghed. Ja. Strenghed, strenghed, kom så, gør det ordentligt, fremad, kom så, gør det ordentligt. Og det er dybest set ikke perfektionisme, det er strenghed. Perfektionisme, det er sådan en, der i sin maleri og i sit tøj kan lave små finurligheder, der er spændende og sjove at sidde og lave. Det er detaljer. Så når man virkelig tør at gå ind i sin overbevisning og høre, hvad de siger, der er bare en Katie en stor, det gjorde jeg nu ikke, da jeg var yngre, for det kendte jeg ikke så godt, men det har jeg gjort meget de senere år. Så vil man høre det. Den taler et sprog, som man tænker, wow, det har jeg da egentlig ikke lyst til at efterleve. Og også en energi, der er en, man må på en eller anden måde tage hånd om, men ikke lade styre, men være den voksne i. Ikke? Jo.